Gallo Boys. Band of, hvad hedder de? Casey. Band of Bosses. Vi er DJ's. Lilja er for syg. Ja. Så jeg er en pige. Og Christian holder en fest. Ja. Gå ned. Ja, gå ned på Hip Hop Ain't Dead. Gallo Boys, det er ikke fint nok, ikke? Og de står der, og til sidst så ender de altid med, at de bliver så stive, at de ikke ved, hvad de trykker på og knapper, ikke? Vi trækker generelt lige 25% flere mennesker. Ghetto, Gallo, Gay Boys, fuck hvad det hedder, de er for latterlige. Vi skal sprede lidt stjernestøv på vores vej. Band of Bosses, de står bare og spiller smarte og kører deres shit. De er flottere end alle. Dræbe. Band of Bosses. Masser af mega buff. Der er så mange drenge, ikke? 100% fissegaranti. Lilja. Seriøst, det er fuck Lilja. Med skills. Med lange hår. Med store bryster. Gallo Boys in the house. Det kommer. Spiller rock. Nej, Hip Hop Ain't Dead. Det er et rigtig dumt spørgsmål, du får spillet der. Det bliver ofte hook. Gifter med en, dræbe en og knalde en. Det bliver en fed fest. Du har Lilja, du har Gallo Boys, du har Band of Bosses. Faktisk, Mr. Møller tror, han er ret vild. Jeg kan forvente altså den sindssygeste fest. Fucking Dan Madsen, B.O.B. Så vi skal fucking hygge os, vi skal være stive, og jeg sidder allerede og begynder at drikke nu. Jeg varmer op nu til festen. Yes. 11. februar. Yes. Records.